Episode 2. Jamen, så er vi tilbage. Vi har nået en hel masse siden sidst. Bastian, de ved jo ikke, du er med. Og det er lige meget. Nå, men vi har Bastian med i dag. Som I kan se, så er jeg nede i minen. Og der er muligvis nogen, der har lukket mig inde. Det er lige meget. Så jeg tror lige, jeg vil ud herfra. Det er faktisk ret irriterende. Vi har fået købt en bande. Ja, vi har en bande, som I kan se. Jordtøjbanden. Ja. Og så, ja. Ja, det var jo egentlig det. Men i den her episode, hvad skal vi der, Bastian? Vi skal spare op. Hvad skal vi spare op til? Det ved jeg ikke, bare for nogle... Vi skal i rank B. Jamen, det kommer nok til at tage lidt tid. Det ved jeg godt. Men vi skal alligevel i rank B. Men jeg tænker, skal vi ikke først forlænge vores celler? Jo. Og vi har fået nye celler, fordi at, ja, min gamle, den er væk. Jeg betalte ikke for den længere. Så var der nogle andre, der købte den. Ja, så de har nok rippet alle mine ting og sådan noget, så. Men det er lige meget. Og vi har hashplanter og alt det der, eller hvide planter, hvad I nu vil kalde det. Så er der nu kommer nu med noget brød. Hvor er du henne? Nå, Bastian, den er i det sorte marked. Det er godt. Jeg får 3 brød dernede, jeg havde et af dem, jeg har. 3 brød. Ja. Og brødet, det giver 320 kroner per styk. Så det vil sige, det er faktisk bedre at sælge brød. Det giver 20 kroner mere per styk, end hvis du tager 3 hvide. Ja, det gør det. Ja. Og vi vil også gerne sige tak til Ragnar for at hjælpe os. Ja, vi snød Ragnar. Vi hører historien. Det tænkte jeg nok, I gerne vil. Ej, nu skal jeg ikke lyde sådan en gammel en. Men i hvert fald, Ragnar, han spurgte, om vi ville købe nogle seeds. Så sagde vi ja. Og så spurgte vi, hvad vi skulle give. Så sagde han 100 cobblestone. Og så gik jeg hen, så gav han mig de 3 seeds. Og så skred jeg. Men så døde jeg, og så sagde vi undskyld for, at vi snød ham og sådan noget. Så fik vi 3 seeds mere, så løb jeg. Så løb jeg bare hen i det der spawn noget. Og så var der lige sådan, så lå der bare sådan 3 seeds på jorden. Så tænkte jeg, dem tager jeg. Og så fordi Bastian, han er så blødsød, så prøvede han at gå hen og give ham 100 cobblestone. Og så fik vi bare 2 seeds mere, så vi fik 8 seeds af ham. Ikke? Jo. Og tidligere i dag, der stod jeg her i sporten. Så tog jeg nogle seeds, som lå her. Så var der 6. Så kunne jeg se, at der også lå nogle herude. Så havde jeg lige pludselig 1,5 stack. Ja, vi har rigeligt med seeds, og Ja. hvis I nu mangler noget, så kan I bare... Skriv til os. Vi hedder Bastian. Jeg hedder Bastian 2102 og Laurits B. BF. Så, Det var godt, du ud af det der. ja. Og vi kan rip hinandens ting. Jeg går op og ripper Bastians ting nu. Vi har jo lige ude dit billede. Hvorfor har du gjort det? Bastian. Det ser du rip mine ting. Jamen heller Bastian, du skal ikke tage min hvide. Jeg tager heller Kom ikke bare din ind, hvide. så skal du nok få det. Ja. Det er jo ikke fedt. Jeg skal også i rank B. Du skal måske også lige først spare op til din celle, så du kan have det længere tid. Nej, det er lige meget. Jeg har råd til min tælle. Jeg gider ikke købe den dag mere endnu. Jeg har bare stjålet min væve. Hvad er det for noget? Kom her, så kan du få dit billede. Jeg er mit væve. Fuck. Ja, lige må mit væve. Var der kun 2? Ja, Så og der var 2 i. går jeg bare ned i spawn. Nu har jeg min celle i 10 dage. 10 dage. Mm. Jeg har min 1 dag. Det er fordi, jeg skulle spare op til banden. Få se. Hvad? Jeg skal se. Ja, du har den i 10 dage. Der er også ikke fordi, jeg var nede ved 3 brød, så kunne jeg så købe noget lidt bedre. Ja. Det er jo godt med de brød. Ja. Vi skal lige have købt noget vandmelon, så jeg kan løbe over i det sorte marked. Om.
jord, okay. Og så ligger jeg derinde ved dig. Godt. Og så også lige så noget. Jeg synes, at vi skal... Vi skal Din, det er bare en hashmark, din celler, så min, den er sådan lidt hash. Ja. Min celle, det er bare en stor hashmark. Det er ikke den, der skal herover. Jeg skal ikke sælge brød. Jeg glemte at lave det til brød. Nej. Er det her? Det er der. Det her. Ej, det er så lang tid at komme herind. Jeg skal ikke høre, hvad du siger. Jamen, det er lige meget. Okay. Den er bare lidt stærk. Det er jo bestemt. Sådan. 300 kroner. Jamen, jeg har været nu også fået... Hvad har du fået? Jeg har 3. 106 kroner. Okay. Ah, 600 eller et eller andet. Jeg tror, der er en, der... Ja, så har vi lige fået lidt penge. Hvad brugte du så på? Det der med min celler, der går ind nogle flere dage. Nå. Det behøver den jo ikke i 10 dage, Bastian. Det er jo meget lang tid, synes jeg. Skal vi prøve at komme i jail? Hvor sidder man? Nå, okay, det gider vi ikke. Tak. Nu kommer jeg i jail, tror jeg. Ja, det gør jeg nok. Men så er det jo godt, det er rigtig sjovt at se på mig i jail. Jamen, prøv at se, Lars. Han har rød skrift, han er ikke blå ligesom de andre. Nej, men jeg kommer alligevel i jail. Ja, Ja, men det gjorde vi jo også sidste gang. Hvad skal vi så lave i jailminen? Jeg tror, at vi skal bruge en træpickaxe til at mine noget lort. Sådan, vi begynder bare at mine. Okay, det gider jeg faktisk slet ikke det her. Hvem vil have den her pickaxe? Jeg har brugt lort, jeg døde. Kan man ikke... Kan jeg ikke smide mine ting her? Tag den. Nå, må man ikke engang give andre det. Nå, men det var alt for den her episode. Jamen, det tror jeg også. Fordi nu er vi blevet jailet, og så er det bare kedeligt at kigge. En anden gang skal jeg nok måske prøve at lade være med at slå vagterne. Men ja, hej hej.